Hej alle sammen. Så jeg har ugens kanaliserede englebesked klar til jer her. Eller vi laver den jo live, som jeg plejer. Men jeg har en fe med igen, som jeg jo også havde for 14 dage siden. Hende her er noget højere op i... hun er på et noget højere plan, end hende vi havde med sidste gang. Og hun er noget mere blid og på en eller anden måde kærlig. Noget mere end hende vi havde med sidst. Hun var sådan meget sprudlende og let i energi. Og jeg fornemmer rigtig meget, at det handler rigtig meget om kærlighed og blidhed. Især med alt det vi lige har været vidne til med Paris lige nu. Og selvfølgelig også mange andre steder. Men så jeg vil lige tune lidt mere ind på hende. Og så videregive hvad hun har til os. Ja. Det handler rigtig meget om kærlighed, som jeg sagde, og det her med at faktisk komme ned og gøre det på daglig plan, fordi at den måde vi lever på i hverdagen, og de følelser, som vi har med os i vores hverdag, de vibrerer jo ud i universet, og det smitter af på andre mennesker. Vi går rundt i hinandens energier, når vi går rundt på gaden, vores naboer. Altså vi mærker hinanden instinktivt og intuitivt, uden at være så bevidste om det. Så ved at komme ned på det her plan, på hverdagsplan, og være rigtig bevidst om, hvordan vi, altså hvilke følelser vi ligesom starter vores dag på, og hvilke følelser vi i det hele taget lever ud fra, og hvilke følelser vi vælger at give fokus og leve ud fra. Og ved at gøre det på den her hverdagsplan, eller hvad man kan kalde det, så vil det accelerere ud i verden og smitte på andre mennesker. Så jo mere kærlige og blide og venlige vi kan være over for hinanden, men også sådan helt inde, altså fra hjertet af, at det ikke bare bliver sådan noget overflade noget, når nu skal jeg også huske at være venlig i dag, når jeg går på gaden. Men også det her med at være, altså vise tålmodighed, vise tillid, rumme hinandens følelser, rumme vores egne følelser. I det hele taget være meget mere kærlig over for os selv, over for andre mennesker. Og det her med, at når vi så mærker, at der opstår nogle af, det er jo ikke en negativ følelse, men det er ofte sådan, vi omtaler dem og føler dem, fordi det føles ubehageligt. Så når der opstår nogle af de her negative følelser, så i stedet for at lade styre af følelserne, og ligesom lade de følelser generere ud i verden, så måske bare lige tage et øjeblik og være stille, hvis der er mulighed for det, og så bare lade følelsen være der, give den lov til at være der, give den plads og lade den fylde, og så se hvad der sker, og så igen bagefter simpelthen vende tilbage til at have fokus på kærligheden udadtil, være tålmodig med dine børn, have tillid til, at alt hvad du går og døjer med lige nu, at det løser sig. Og så husk at bruge dine engle også, eller bare engle generelt, simpelthen bede dem om hjælp hver eneste dag. Det gør jeg i øvrigt selv på daglig basis. Jeg håber det giver mening det her, og jeg vil lige høre om der er mere hun har brug for at komme igennem, eller om vi har været helt tydelige omkring det. Jo, altså det var faktisk også noget hende den anden fe hun sagde, og også havde rigtig meget fokus på. Jeg har også lidt en følelse af, at det har meget at gøre med tiden vi er i lige nu, også årstiden. Men det her med at vi skal kramme meget mere, vi skal komme hinanden meget mere tæt, sådan rent fysisk. Vi skal have lange kram, for det er der vi kommer ind og sætter en ro i hinanden og får beroliget vores eget nervesystem og får beroliget den person vi krammers nervesystem. Så lange kram, altså virkelig være nærværende med hinanden, og også husk at kramme os selv. Det er også enormt vigtigt, altså den her form for selvkærlighed, for os at give os selv den her følelse af, at vi er kærlighed, og det er det vi sender ud.
Og det er den vibration, vi er i, og det er det, vi vælger at sende ud i verden, så andre kan blive smittet af det, for energi, det smitter. Så lange kram, altså hver dag, flere gange om dagen. Dine børn, din mand, din kæreste, din kone, dine veninder, dig selv, dine familiemedlemmer, kollegaer, måske endda også. Lad os komme derhen også. Og kysse kommer hun også ind på. Fordi det er også enormt afstressende at kysse. Det er selvfølgelig imellem vores kæreste, kone og mand, vi er inde på her. Men altså lange, passionerede kys, simpelthen. Så vi igen kommer tæt på hinanden, kigger hinanden i øjnene, ser hinanden for det vi er, ser hinanden for den kærlighed vi er, og også kommer i kontakt med den kærlighed, som vi egentlig har til hinanden. På et lidt dybere plan ind igen, hvad vi måske render rundt i forhold til bekymringer, og hvad vi nu ellers skal have i vores hverdag. Det kender jeg da i hvert fald selv til. Så lange kram og passionerede lange kys med dem vi elsker. Så lytter jeg lige igen her. Jo, meget mere stilhed og ro, især her om aftenen. I den her mørke tid, der har vi enormt meget brug for at komme lidt ned i tempo. Og igen være meget mere sammen med hinanden, altså have noget ro, måske endda meditere sammen om aftenen, eller altså sluk tv og iPads, og hvad vi nu ellers har af udstyr, som vi kan sidde og kigge på. Og så simpelthen bare være rolige og nærværende med hinanden. Ja, det tror jeg egentlig lige var det omkring det. Se hvad der ellers er. De plejer at have mange ting til os, de her feer her. Skal vi lige have det hele med. Jo, hun siger det samme som hende den anden fe også. Det her med at simpelthen tage et bad i det her fe-støv. Igen, jeg ser hende sådan kaste det ind over mig sådan. Og det letter faktisk, altså højner ens energi helt vildt meget. Jeg blev sådan helt vildt glad. Så simpelthen, altså hver dag, så stil dig med, kan I ikke se min arm her, men med armene ud til siden, måske opad, og simpelthen åbne det op for den her engleenergi, som der er. Det er øvrigt også det, der er fokus på i november måneds yoga-video fra englene, som du også finder her på bloggen. Men det her med at åbne dig selv op for englene, og så simpelthen bed om at få et bad i det her fe-støv, englestøv, og så vil de komme til dig, og simpelthen bade dig i det her, og det vil løfte din energi. Og det vil selvfølgelig også hjælpe os til at være den her kærlige, blide energi, og sende det ud i verden, så der kan komme meget mere kærlighed. Og det skal jo ske på det her hverdagsplan, for det er der, vi manifesterer allerbedst. Så gør alle de her ting til vaner, så godt det nu er muligt for dig. Og så lad os sammen hæve energien og sprede noget kærlighed på verdensplan. Jeg skal lige se, om hun har noget afslutningsvis her. Nej, hun er allerede på vej væk. Hun til at kysse og flyver op igen. Hvor er det fint. tusind tak. Hvor er det fantastisk. Men jeg vil så afslutte her. Jeg håber virkelig, du har kunne bruge videoen her, og vil være med til at løfte energien i jer selv, og i hverdagen, og på verdensplan. Så ja, det tror jeg var det for nu. Og så må du bare have en rigtig dejlig dag, og passe godt på dig selv. Hej.